Oh my lord the Christian. Hej alle sammen og velkommen til min TME Too Much Information video, som jeg er blevet nomineret at gøre af Mr. Forsing og Rasmus Bohave. Sæt i gang. Hvad har du på? Jeg har skællede øjne på mit hoved. Så har jeg en tunge, der kan nå min næse. Og så har jeg tænder, der kan knipse. Har du været forelsket? Jeg har både været forelsket og elsket. Oh yeah. Frygteligt breakup. Nej, min salgstang. Hvor høj er du? Jeg tager ikke stoffer, så videre. Hvor meget vejer du? Jeg vejer 58 kilo, men jeg har muskler nok til at gå, snorke og fabbe. Eventuelle tatoveringer. Ah. Eventuelle piercinger. Der er ikke noget, der skal stikkes i mig. OTP. Odins tunge penis. Favoritshow. Er jeg den eneste, der stadigvæk ser Bamse og Kylling? Kan I huske det der monster, der havde et hoved i hver ende? Fuck, hvor fik jeg pisset mig i sengen på grund af den, da jeg var barn. Favoritband. Det må da være den der. Pas på den knald, røde gummibål, for det er en gummibål. Noget, du har gået glip af. Jeg fik ikke Angelus Viskes autograf i Maces middag. Så tag nogle holes. Favoritsang. Jeg lytter rigtig, rigtig, rigtig meget til dubstep. Hvor gammel er du? Jeg er 19 år plus 5 år i moms. Stjernetegn. Jeg er jomfru. Double up, jomfru. Kvalitet, du kigger efter en partner. Jamen altså, at hun twerker godt og har en god røv. Favoritcitat. Oh my lord, the Christian! Favoritskuespiller. Det må sgu da være Mads Mikkelsen. Man kan sgu da ikke andet end at elske den stjernepsykopat. Favoritfarve. Det må være brun, fordi jeg hedder brun. Høj eller blød musik? Altså høj musik, der er lidt svært at snakke til folk, du ved. Sådan, hallo, kan du høre mig? Hallo? Blød musik, der kan man sådan rigtig elske med hinanden, du ved. Yeah, I'm gonna put my McNuggets in your pretty mouth. Hvor går man hen, når man er ked af det? Man går sgu da på McDonald's, det ved I sgu da alle sammen godt. Hvor lang tid er du i bad? Jeg står der i lang tid ad gangen, fordi jeg tænker over livet. Hvorfor er min dillermand så lille? Hvor lang tid er du om at gøre dig klar om morgenen? Lise ved alt om, hvor langsom jeg er til at komme op om morgenen. Er det bare sådan lige, 5 minutter mere, kommer bare lige 5 minutter mere. Og så går der kraftedeme en time før jeg op. Har du været i en fysisk kamp? Spørger du mig om det? Turn on. Det plejer at være den røde knap, der tænder på fjernsynet. Sådan you turned on. Turn off. Du trykker bare på den røde knap igen, så den turned off. Hvorfor startede du på YouTube? Fordi jeg rent faktisk er sjov. Nej. Din største frygt? Det er faktisk, at min far skaldede hovedet sprække op. Sidste gang du græd? Det var da jeg skar løg i køkkenet. Det er da løgn. Sidste gang du sagde, at du elskede nogen. Det var da jeg drak te. Der er jeg, mig og vi to. For evigt og alt te. Okay, Lise. Jeg elsker også dig. Bare roligt. Du skal ikke blive sur eller noget. Historien bag dit YouTube-navn. Jeg fik en lovtitel af min morfar, som købte vist 2 meter en have eller sådan noget på et slot i England. Så det er jo ret badass, du ved. Og så var der nogle tyske fans, hvor der lavede engelske videoer, der sådan synes det var sjovt at kalde mig for The Christian. Fordi jeg sådan er opvokset i en katolsk familie, du ved. Min fars side. Så jeg tænkte bare, Lord the Christian. You know? Det er sgu da godt. Seneste bog, du har læst? Jeg læste en bog med Lise om, hvordan det er at være engelsk, og der fandt vi ud af, at man spiser 8 gange om dagen i England. Så kunne jeg sgu da godt forstå, at de er sådan nogle fede motherfuckers derovre. Den bog, du læser i øjeblikket? Jeg stener dokumentar på min iPad, fordi jeg nørder. Og jeg taber den altid i hovedet om natten. Det er kraftedeme irriterende. Sidste show, du så? Det var Vild med Dans, fordi jeg er jo vild med at danse. Sidste person, du snakkede med? Jeg snakker med mig selv. Er det ikke sørgeligt? Forholdet mellem dig og den, du skrev med sidst? Jeg skrev sidst med Lise, som jeg har et rigtig godt forhold med. Favoritmad? Det er sgu da tarteletter! Tarteletter, hej! Når det er jyder, tarteletter! Et sted, du vil besøge? Jeg vil mega gerne på toilet lige nu! Sidste sted, du var? Jeg var lige på toilettet skide. Har du ikke crush? Jeg er heldig, at Lise elsker mig, selvom jeg er syg i hovedet. Sidste gang du kyssede nogen? Det var sammen med Lisa, og hold kæft, vi rosnavede. Sidste gang du var fornærmet? Det var da Lisa fortalte mig, hun ikke har set alle Star Wars og Harry Potter filmene. Hold kæft, hvad fanden har du gang i? Må kraften være med dig. Favoritsmag er slik. I hvert fald ikke dumle, den måde den sætter sig fast i ganen på dig. Instrument du spiller på.
Min fars skaldede hoved som bongotrummer. Favoritsmykke. Lises halskæde. Er hun ikke sød på se? Der står forever på smykket, og så har hun sådan together, så det er sådan together forever. Det er, så, det er sådan lidt ligesom, du ved, a fall in our stars, du ved, en flænge i himlen på dansk. Der siger de sådan, okay, okay, så har vi together forever. Hvor er det bare sødt. Jeg keder ikke lige har den på, Lise, men det er fordi, jeg kan ikke finde ud af at få den rundt om halsen selv. Det, jeg er virkelig dårlig til sådan noget. Sidste sport, du spillede. Det var Wii Golf. Det ligner en dildo. Sidste sang, du sang. Jeg sang Faderborg, da jeg skulle skide. Bedste score-replik. Jamen, min engelske accent, den klarer sgu alt, så det er sgu lige meget, hvad jeg siger. Christian is so unbelievably beautiful. Har du nogensinde brugt den? Min score-replikker? Eller... Oh yeah. Sidste gang, du hang ud med nogen... Det var i weekenden, da jeg var på besøg ved Lise. Der sang vi SingStar. Det var jeg fandme god til. Hvem skal besvare disse spørgsmål som de næste? Det synes jeg, Rasi, Armin og Jens Forum skal, og hvis I allerede har gjort det, så bliver det her fandme akavet. Jeg håber i hvert fald, I nød videoen, og hvis I gjorde det, så må I meget gerne like, del, kommentere videoen, og selvfølgelig tjekke linksene ud i beskrivelsen. Ha' det godt så længe inden da. Altså, til næste video, du ved. Når man skal på toilettet og ikke vil røre dørhåndtaget, fordi der er alt for mange bakterier på det forbandede håndtag. Yes!